Mere mindre? Nej, det er så fint. Man skal også kunne se dig. Ja, ja. Det går nok. Overskriften på det her lille oplæg, det hedder Martinus sidste og udvidet forklaring på kristendommen. Og jeg skal med det samme sige, at Martinus, jeg skører ikke bare så meget, men jeg skal med det samme sige, at Martinus har ikke selv sagt det så tydeligt, så det er mere eller mindre min hypotese, som jeg vil prøve på at argumentere for. Det kan måske også virke overraskende, at Martinus til sidst skulle forklare kristendommen yderligere, fordi han har jo skrevet side op og side ned om kristendom, både i Lines bog, men også i mange artikler, han har holdt en del foredrag om det. Men for at... Er det godt nok? Jeg kan ikke selv høre det. Du skal ikke bevæge dit hoved så meget. Tak. Jeg står helt stille. Men for at forstå det her, så tænker jeg, at vi skal se på, hvad Martinus han besluttede omkring sit værk og sin mission i 70'erne. Det var jo den periode, at Martinus han besluttede at kalde sit værk det tredje testamente, altså fortsættelsen og fuldkommengørelsen af Bibelen. Og han sagde også, at dette værk eller hans mission er den talsmand, den hellige ånd, der blev bebudet af Jesus. Og Jesus jo i Johannes evangeliet sagde noget i retning af, jeg har meget mere at sige, men I kan ikke bære det nu, så derfor så skal jeg sende ham sandheden så i mit navn, der skal lede jer til hele sandheden. I den samme periode skrev Martinus på en introduktionsbog, som han kaldte det tredje testamente, og det er denne introduktionsbog, der i høj grad omhandler kristendommen. Og der er denne her introduktionsbog særligt 12 citater, som jeg synes meget tydeligt viser, hvad Martinus mener, at kristendommen er. Og det er nogle af de citater, jeg vil vise i dag. Se, denne her introduktionsbog er der måske aldrig nogen, der rigtig har hørt om, og det er fordi, den aldrig har udgivet sin egen helhed. Men den findes bogstaveligt talt, det der lige kan se, men nu viser jeg den lige. Den findes bogstaveligt talt rundt omkring i den her bog, den intellektualiserede kristendom. Og det var sådan i denne introduktionsbog, at Martinus han startede med en prolog, og så havde han et kapitel, han slet ret kaldte for første del. Og dette kapitel, denne første del, er blevet til kapitel 3 i denne her bog, under overskriften Den uintellektuelle og den intellektuelle kristendom. Og det er altså ikke en overskrift, Martinus selv har forfattet. Men det er bare for at sige, hvis man ønsker at finde de her citater, så er det i det her kapitel, at de findes. Ja. Så lad os se på det her citat fra en af de prologer, Martinus han skrev. Og Martinus siger her, i dette evige lys åbenbares her for verden, løsningen på livets største principper, og dermed kristendommens urokkelighed som lykkens og salighedens lysfundament og verdensalds eksistensbasis. Og de ting, der er fremhævet i teksten her, det er mine fremhævninger. I den første del af det her citat, der siger han mere eller mindre, at kristendommen er lysmysteriets løsning, og det siger Martinus også rigtig mange andre steder. Men i den sidste del af citatet siger han, dermed kristendommens urokkelighed som lykkens og salighedens livsfundament og verdensalles eksistensbasis. Hvis kristendommen er verdensalles eksistensbasis, så kan verdensalle jo af gode grunde ikke eksistere uden kristendommen. Og hvis kristendommen er lykkens og salighedens livsfundament, så kan lykken og salighed jo ikke eksistere uden kristendommen. Så hvis I accepterer denne her tolkning, så er det klart, at kristendommen bliver noget helt essentielt og uundværligt i verdensalle. Og det er også klart, at det jo ikke har noget med en trosreligion at gøre sig. Men for at forstå, hvad Martinus han i virkeligheden mener med det her, så lad os se på nogle yderligere citater. Martinus siger her, kristendom er ikke verdens frelse, men derimod verdensalles allerhøjeste og helligste livsepoke, hjemsted for alle væsener, der er inde i Gud. Og det næste citat siger, vi skal blot endnu her tilføje, at kristendommen, som allerede nævnt, er livets allerhøjeste bevidsthed eller mentale tilstand, hvis udslag er kulminerende visdom og kærlighed.
Og vi ved jo fra Martinus analyser, at når man har den allerhøjeste bevidsthed, og man er et med Gud, der har man kosmisk bevidsthed. Så i virkeligheden sætter Martinus her lighedstegn mellem kristendom og kosmisk bevidsthed. Hvis vi tager det næste citat, så siger under begrebet kristendom forekommer den absolut allerhøjeste guddommelige livstilstand eller allerhøjeste oplevelses- og skabelsestilstand. Og vi ved jo, at man har den allerhøjeste oplevelses- og skabelsestilstand, når man har kosmisk bevidsthed. Så siger han, kristendommen i sin absolute renkultur er livets allerhøjeste bevidsthedstilstand. Altså her siger han det fuldstændig klart. Kristendommen er en bevidsthedstilstand. Den er ét med guddoms bevidsthed. Men den er ikke blot en højeste guddommelig bevidsthedstilstand. Den er fundamentet for en lige så høj guddommelig alkærlighedens væremåde. Og facit ville jo stemme dårligt, hvis den højeste bevidsthedstilstand i verdensalvet ikke var lige med næste kærlighed, eller med mere jordisk humanitet. Den kan udelukkende kun tilegnes ved udvikling gennem det daglige livs oplevelser af ondt og godt. Så kristendommen er noget, man tilegner sig, det er noget, man udvikler, og det er jo det, vi er i gang med hernede på jordkloden lige nu, hvor vi er på vej til at udvikle os frem mod det rigtige menneskerige. Så siger han, kristendommen er et rige. Vi husker jo måske, eller nogle af jer husker selvfølgelig, at Martinus sagde, eller Søren Jesus sagde, at mit rige ikke er denne verden. Og hvis vi tænker, at Jesus jo også har et kosmisk bevidsthed, så det, han har sagt, det er jo, at der, hvor han hører til, og der, hvor den kosmiske bevidsthed befinder sig, det er ikke af denne verden. Men kristendom er et rige, der er livets eller hele verdensalvets allerhøjeste livsfære. Her eksisterer ikke nogen som helst anden manifestationsform, end netop kulminerende almagt, alvisdom og alkærlighed. Dette er en guddommelig stråleverden, der omgiver alle fysiske verdener i hele verdensalvet. Denne guddommelige stråleverden findes hjemstedet for alle færdige mennesker i Guds billede efter hans lignelse. Og altså, jeg ved godt, hver gang jeg snakker om det her, så siger de store ord, det synes jeg også, det er. Og i virkeligheden, så synes jeg, at han på forskellige måder, de her citater, faktisk siger den samme ting, altså kristendommen er lige med kosmisk bevidsthed. Vi må her komme bort for den forstenede overtro, at kristendommen er verdens frelse. Den er selve Guds bevidsthed. Det er det samme som den hellige ånd, eller fundamentet i den høje livstilstand, som vi allerede har nævnt af det himmelriges rige, som menneskene på det fysiske plan er i færd med at blive omdannet til, eller blive beboere af, eller hjemmeværende i. Så kristendommen er altså dette himmelriges rige, eller dette paradis, som vi alle sammen længes efter. Og det skal jo understreges, at det er jo en bevidsthedstilstand, så det er jo ikke sådan, at buddhisterne, hinduisterne og materialisterne og planterne og dyrene i os har adgang til dette rige. Så det er jo ikke sådan i religionens forstand, at man har hver sit himmerige. Himmerige eller paradis, det er jo en bevidsthedstilstand, der er identisk med kosmisk bevidsthed. Det kan selvfølgelig virke noget mærkeligt, at man siger, at kristendommen slet ikke er noget, der befinder sig her på jordkloden lige nu. Men vi har jo kristne nationer, vi har kristne værdisæt, og enhver landsby har en kirke, en kristen kirke. Men hvis vi ser det i lyset af Martinus analyser, så er det jo sådan, at alting det udvikler sig igennem et kredsløb. Der er ikke noget, der bare starter i sin færdige tilstand et eller andet sted, det skal udvikles inden. Så det, vi har hernede på jordkloden, det er den ufærdige kristendom, som vi er i færd med at udvikle, og så når vi får kosmisk bevidsthed og når til det rigtige menneskerige, så er det der, at vi har den færdige kristendom. Men for at kristendommen har, at vi har blevet i stand til at kunne udvikle kristendom, så har det selvfølgelig været nødvendigt, at den er blevet præsenteret for os. Og det tænker jeg i høj grad var Jesus' mission at præsentere livets højeste facetter. Og det siger Martinus jo på denne her måde for snart 2000 år siden, jo gennem verdenskendelsen som Jesus Kristus, fundamentet til en ny livs- og bevidsthedsepoke, indført i menneskehedens historie. Dette fundament er intet mindre end åbenbaringen af menneskehedens allerhøjeste livsfacetter.
I virkeligheden er lysfaslen i det tredje testament og det nye testament jo det samme. Forskellen er, at de er blevet intellektualiseret gennem Martinus' analyser. Og Martinus siger også, at Kristus manifestation var intet mindre end begyndelsen til menneskens indvielse i en helt ny verdensepoke. Nævnte manifestation er således livets største lysfald. Den var en alkærlighed solopgang over verden. Og endelig siger, at vi her blev vidne til, at kristendommens guddommelige lys i form af Jesus ord begyndte at stråle ind i menneskets hedenske og dyriske bevidsthedsprocesser. Og hvis vi skal prøve at sammenfatte, hvad Martinus siger om kristendommen i de her citater, så er det Guds primære bevidsthed. Og det er Guds primære bevidsthed, er det selvfølgelig også Guds ånd eller den hellige ånd. Og når man befinder sig i Guds primære bevidsthed, så er man et med Gud, så har man kosmisk bevidsthed. Og når man har kosmisk bevidsthed, så har man den allerhøjeste oplevelses- og skabelsestilstand. Og det er kulminationen af Guds almægtighed, af visdom og af kærlighed. Kristendom er også videnskaben om verden, så er det en videnskab eller noget, man har brug for at forstå noget eller udvikle noget. Så på den måde er kristendommen også vejen. Det er udviklingsgrad, og det er det paradis og himmelens rige, som alle væsener uden undtagelse længes efter. Og hermed synes jeg også, det bliver ganske klart, at kristendom er verdens alles eksistensbasis, for uden Guds primære bevidsthed, så vil der ikke eksistere noget verdens alles. Tak.